En arbejdskultur med fokus på samtale og åbenhed har været afgørende for at skabe et godt arbejdsmiljø for entreprenørvirksomheden HHM i Hillerød. Jamen, vi har skabt kulturen ved, at man altid snakker om arbejdsmiljø i HHM. Men altså, det er rart, at det ikke er noget, der skal stigmatiseres. Altså, det er noget, man kan tale forholdsvis frit om, uden at man behøver at gøre til syndebuk, eller man skal være idioten i firmaet, fordi man er kommet til at gøre noget, som man ikke lige havde tænkt over var en dårlig idé.